Hej og velkommen til Michaels Kemi. I dag skal vi have et kig på polerne. Altså ikke dem, der kommer og tager vores arbejde hver eneste år og stjæler vores kabler, så vi ikke kan nå toget om morgenen, men Nord- og Sydpolen. Vi skal nemlig lave forsøg med dette. Velkommen. Mange videnskabsmænd, kemikere og fysikere prøver at finde ud af, hvorfor polerne smelter så hurtigt. Jeg har en påstand, som kan forklare dette, hvis den altså er rigtig. Følg med. Påstanden går ud på, at en isterning i vand smelter meget hurtigere end en isterning uden vand. Dette vil jeg bevise ved dette forsøg. Til dette forsøg skal vi bruge 3 bæreglas. Vi skal bruge en isterning, og vi skal bruge en masse vand. I glas nummer 1 ser vi den uden vand, glas nummer 2 ser vi den med lidt vand, og glas nummer 3 ser vi den med meget vand. Vi ser her alle sammen kommer godt fra starten, men at den i midten, den ser ud til at føre. Nej. Nummer 3, den fører, den er langt forud. Nummer 2 kommer lige bagefter. Og nummer 3 sakker langt bagud. Nummer 3 nærmer sig målet. Nummer 3 er der næsten, men nummer 2 lige hælende, og vi ser nummer 3. Jeg tror ikke med egen øjne, det er et dødt løb. Nej, nummer 3 er først. Nummer 3 er for fast. Nummer 3 er vundet. Hej. Vi ved, at jorden er dækket af ca. 70% hav. Og vi ved nu, så vi lige bevist det, at vand er en meget bedre varmeleder end luft er. Derfor må vi tænke på polerne. Altså ikke dem, der kommer af vores arbejde, men Nordpolen for eksempel. Indlandsisen af Grønland. Hvad gør vi? Det begynder at miste mere og mere. Hvad gør vi ved det? Skal vi bare forurene videre og tænke, det sker sgu ikke i min livstid. Der kan jeg være ligeglad med. Men vi må tænke videre. Det må tænke på jeres børn også jo. Det nyder ikke noget af os voksne grund at køre i vores store biler og forurene det hele. Vi må tænke videre på næste generation. I må tænke videre på jeres børn. Hvad sker der egentlig, hvis indlandsisen forsvinder? Jorden bliver oversvømmet. Det kan vi ikke have. Tak for det.